Jeg har meget få bedste øjeblikke. Jeg har faktisk en enkeltstående oplevelse, som jeg husker som noget særligt. Og det var, at jeg fik en fristil for. Og den, der går jeg i 8. eller 9. Slut 8. start 9. Og den fristil, den valgte jeg at kalde mellem midnat og morgen. Og den var på vers, og den handlede faktisk om, hvordan jeg havde det. Og den fik jeg et 11-tal for, tror jeg, og en masse ros. Ellers så fik jeg for det meste skæld ud. Eller i hvert fald, jeg tror ikke, at jeg var jo ikke specielt dedikeret eller engageret. Og det var meget sjældent, at jeg trivedes i skolerummet eller klasserummet. Jeg kunne ikke samle mig. Jeg var jo ikke god heller. Altså jeg kunne ikke... Det var ikke godt resultatet, jeg kom med, fordi at jeg var fraværende og faldt i staver og gik i min egen verden, sad i min egen verden. Til gengæld så kunne jeg jo godt komme ud af et klasselokale, og så var timen væk, fordi jeg var i fuldstændig parallelunivers. Men lige der, den dag, den nat, der fik jeg frie hænder og skrev en fremragende stil, som jeg stadig har der ligger inde på mit kontor, som jeg har gemt faktisk, fordi jeg ikke kunne ende at skrive den gode oplevelse ud af mit liv, så jeg har bevaret den her. Så har jeg også nogle enkelte gode lærere. Jeg havde en mandlig lærer på en privatskole, hvor jeg gik. Hr. Hagensten så mig, og han havde sådan en forkærlighed for mig, og jeg kan huske, at han en gang imellem kom og adede mig lidt på kinderne. Jeg var også glad for naturen, og jeg havde ham i nogle naturfag, så der har han sikkert fanget min interesse. Så derfor så... Men meget, meget få ting. Og så husker jeg ellers folkeskolen fra nogle af mine første forelskelser. Så fik jeg i hvert fald frikvartererne til at gå med noget, der var spændende. Det værste var, at jeg ikke kunne være i rummet. Og jeg er jo et barn af 60'erne og 70'erne. Jeg nåede jo at komme i skole i slutningen af 60'erne. Og dengang, og egentlig i 70'erne, der var featureuger og gruppearbejde. Det var noget, som... det var sat meget, meget højt, at man skulle ind i de her grupper, og man skulle inkluderes. Og jeg kan huske, at jeg elskede jo at være nede bagved, fordi så kunne jeg sidde og tegne og skrive mine digte og bønner, og jeg var meget produktiv faktisk. Men det kunne jeg ikke få lov. Det blev jo opdaget, når jeg sad oppe foran. Og så gjorde man jo det, at de børn, der ikke var inkluderet, de blev sat op foran. Og så sad man jo der og havde ikke en chance for at undslippe. Jeg vil sige, at mine forældre var meget, meget large med, om jeg skulle i skole eller ej. Og det betød, at jeg havde virkelig mange hjemmearbejdsdage, hvor jeg lavede alt muligt andet og faktisk fik lov at interessere mig for de ting, som der... jeg avlede mus i buer på tværs for at lave nye farver og andre farverhaler og andet adfærd. Og jeg samlede på insekter i en periode. Så de der hjemmearbejdsdage, det var en gave, men jeg skulle jo i skole en gang imellem. Når vi sidder og snakker om det her, den der skoletid, så kan jeg mærke, at jeg kan få helt blodsmag i munden over det. Det kan jeg. Så det var en anden tid, hvor man troede, at man ville børn det bedste, hvis det var, at man inkluderede dem og pressede dem ind i nogle sociale sammenhænge. Men det var ikke noget godt resultat med mig i hvert fald. Så det er jo et spørgsmål om at have ressourcer til at kigge på, hvordan at de her børn modtager bedst læring. Jeg skulle måske have været hjemmeskolet, eller været i en meget lille klasse, eller havde fået lov at sidde bag i. For det, der er interessant, om morgenen, når jeg vågner, så er jeg helt rundt på gulvet i mit hoved. Og jeg ser så engelske krimier, uden overhovedet at følge med. Men mens den krimi kører, så når jeg simpelthen så meget. Det er som en del af min hjerne er parkeret i en anden beskæftigelse. Og så er der en, der er totalt til stede og fokuseret. Det er min ADHD Asperger-medicin. Det er sådan en lidt stille engelsk krimi. Og dengang, der skulle jeg også bare have lov. Jeg skulle have lov at male, eller tegne, eller jeg skulle have lov. Og jeg havde lyttet. Jeg havde lyttet.
mange med en profil, der minder om min, havde haft virkelig gode vilkår på den måde. Så jeg tror, at fremtiden, når vi lige har anerkendt og accepteret denne her forskellighed, som jo er til stede i en folkeskoleklasse, så tror jeg, at vi kigger ind i en fremtid, hvor man i langt højere grad giver tilladelse til, at vi får undervisning på forskellige måder.